Alle børn i Alstervejle vidste det. Man måtte aldrig gå helt tæt på søen bag hallen. Ikke efter mørkets frembrud. Ikke engang, hvis man var flere sammen, for der boede nogen i vandet. Nogen sagde, det bare var en skræmmehistorie, de store børn havde fundet på, men andre svor, at de selv havde set hende, kvinden i søen. Det var en lun sommeraften, da Mikkel, Ida og deres lillebror Lasse legede gemmeleg bag hallen. Fuglene var stille, og månen spejlede sig i denne mørke sø. Jeg tæller til 100, råbte Ida, og de andre for afsted for at gemme sig. Mikkel løb ned mod søbredden. Han vidste godt, at man ikke må gå derned, men han kunne ikke dy sig. Hvis jeg gemmer mig her, tænkte han, finder hun mig aldrig. Han satte sig bag et piletræ, der stod helt ude til vandkanten. Vandet klukkede svagt mod brinken, men pludselig lød der noget andet. En hvisken. Mikkel! Han for sammen og kiggede sig omkring. Ida? Nej, hun talte jo. Lasse? Nej, han var alt for lille til at lave sådan noget sjov. Mikkel! Kom nærmere! Lød det igen. Stemmen kom ned fra vandet. Mikkel kryb tættere på, selvom hans hjerte hamrede, og der så han hende. En kvinde, bleg som måneskin, gled lydløst frem fra søens midte. Hendes lange sorte hår flød oven på vandet som tang, og hendes øjne lyste hvidt. Hun smilede til ham, men det var ikke et venligt smil. Det var et smil, der trak sig for langt ud, som om hendes mund ikke helt passede til hendes ansigt. Kom, Mikkel, sagde hun. Vandet er lunt i aften. Du skal bare tage et skridt mere. Mikkel frøs. Hvordan kendte hun hans navn? Hvad laver du der? Råbte Ida pludselig. Hun stod lidt længere oppe af stien, og hendes stemme var høj og vred. Mikkel for op. Da han så tilbage mod søen, var kvinden væk. Der var kun krydsninger i vandoverfladen, som om nogen lige var dukket under. Du må ikke være dernede, skældte Ida, da hun hev ham væk. Har du ikke hørt historien? Mikkel rystede på hovedet, for han turde ikke indrømme, hvad han havde set. Da de senere sad hjemme ved aftensmaden, hviskede Ida til Mikkel. De siger, at hun var en ung kvinde for mange år siden. Hun ventede på sin kæreste ved søen, men han kom aldrig. Ingen ved, om han glemte hende, eller om han løb sin vej. Men hun blev ved med at vente, selv da mørket faldt på. Hun ventede så længe, at hun til sidst gik ud i vandet og aldrig kom tilbage. Ida lænede sig tættere på. Nu venter hun stadig, men hun venter ikke længere på ham. Hun venter på nogen, der kan tage hans plads. Og hvis du går for tæt på, trækker hun dig ned til sig. Mikkel sank en klump. Han havde set hende. Hun havde kaldt på ham. Nogle dage senere kunne Mikkel ikke lade være. Han måtte vide, om hun var der. Så en aften sneg han sig igen ned til søen. Månen lyste klart, og vandet lå blankt og stille. Mikkel, lød det straks. Hun kom glidende frem, præcis som sidst. Øjnene strålede, og hendes hænder rakte ud mod ham. Du kom tilbage, hviskede hun. Vil du ikke blive her hos mig? Mikkel rystede på hovedet, men hans fødder følte tungen, som om noget trak i ham. Pludselig greb noget fat i hans arm. Det var Lasse, hans lillebror. Kom væk, råbte han. Mor siger, vi skal hjem. Mikkel vaklede bagud, og i det han gjorde det, forvandlede kvindens smil sig til en vred grimasse. Hun rejste sig halvt op af vandet, og i et øjeblik kunne Mikkel se, at hendes krop var dækket af mudder. Ål snodede sig om hendes arme, og hendes øjne var tomme som huller. Så styrtede hun tilbage i søen med et plask. En advarsel for altid. Mikkel og Lasse løb alt, hvad de kunne, tilbage mod hallen. Først da de var hjemme, turde de trække vejret normalt igen. De fortalte aldrig de voksne, hvad der var sket, men næste dag sad Mikkel og Ida og tegnede et stort skilt, som de satte op på stien mod søen. Gå ikke tæt på vandet efter mørkets frembrud. Hun venter stadig. Og hvis du en aften går bag hallen i Alstervejle, og vinden er stille, kan du måske høre det. En hvisken ude for søen, der kalder dit navn.
Alle børnene i Alsted Vejle kendte historien om den gamle skolelærer, hr. Mortensen. Nogle sagde, han var streng. Andre sagde, han var så hård, at selv forældre var bange for ham. Og selvom han havde været død i mange, mange år, påstod flere, at man stadig kunne høre ham, hvis man gik gennem skolens gange efter mørkets frembrud. Det var en mørk vinter eftermiddag. Ida, Mikkel og Lasse sad i skolens SFO, men sneen havde gjort, at de fleste børn var gået hjem tidligt. Vil de høre noget uhyggeligt, spurgte Oliver. En af de ældste drenge. Han lænede sig frem over bordet, så hans ansigt så ekstra alvorligt ud i skæret fra lamperne. De andre nikkede, selv Lasse, som egentlig var lidt for lille til spøgelseshistorier, rykkede tættere på. Min storebror siger, at hr. Mortensen stadig går rundt på skolen, hviskede Oliver. Han var lærer her for 100 år siden. Han mente ikke, børn måtte grine i timen. Hvis nogen smilede, skulle de stå op hele dagen. Hvis nogen hostede, måtte de skrive, jeg må ikke forstyrre undervisningen 100 gange på tavlen. Det lyder forfærdeligt, sagde Ida. Oliver nikkede. Men det værste er, han døde i klasselokalet, midt i en time, og nu kan man stadig høre hans stok slå mod gulvet, hvis man går derind efter mørke. Lasse gispede. En stok? Ja, sagde Oliver og slog i bordet med hånden. Dunk, dunk, dunk. Samme aften blev snevejret værre. Forældrene kom for sent for at hente børnene. Og til sidst sad kun Ida, Mikkel og Lasse tilbage i SFO'en sammen med pædagogen. Men da pædagogen gik for at ringe efter forældrene, hviskede Mikkel. Skal vi prøve at se, om det passer? Om hr. Mortensen stadig går rundt? Ida spærrede øjnene op. Er du skør? Kom nu, sagde Mikkel. Bare et kig ind i 4B's klasselokale. Det er der, han døde. Lasse bed sig i læben. Må vi godt? Selvfølgelig ikke, svarede Ida. Men måske, hvis vi bare kigger hurtigt. Så de listede ud af døren, mens pædagogen stadig snakkede i telefon. Gangen var stille. Lamperne summede svagt, og der lå et blegt skær for sneen uden for vinduerne. De standsede foran døren til 4B. Den gamle trædør knirkede, da Mikkel trykkede håndtaget ned. Inde i lokalet var alt stille. Tavlen var dækket af kridtstøv, og rækkerne af borde stod tomme og mørke. Men det var ikke helt som de andre klasselokaler. Luften herinde var koldere, som om nogen havde åbnet et vindue, men alle vinduerne var lukket. Det er bare indbildning, sagde Ida hurtigt. Så lød det. Dunk, dunk, dunk. En lyd som en stok, der ramte gulvet langsomt, tungt. Lasse klynkede lavt. Det var ikke indbildning. Bagerst i lokalet, lige foran tavlen, materialiserede en skikkelse. Først svagt som røg, så tydeligere og tydeligere. En høj, mager mand i gammeldags tøj, med en lang stok i hånden. Hans øjne var sorte som kul, og hans mund var præget sammen i en streng streg. Hvem forstyrrer min klasse? Brummede han med en dyb, raslende stemme. Børnene stod helt stille. Sid ned, udbrød han pludseligt. Sid ned, siger jeg. Alle stolene skrabede hen over gulvet, uden at nogen rørte dem. Ida gispede. Vi skal væk! Men da de løb mod døren, smækkede den hårdt i af sig selv. Hr. Mortensen hævede sin stok. Ingen forlader klasselokalet, før timen er slut. Mikkel rystede. Hvad gør vi? Ida hæv ham og Lasse i armene. Vi løber nu! De kastede sig mod døren, der på mirakuløs vis sprang op, som om nogen havde givet dem et kort øjebliks nåde. De styrte ud på gangen, mens dunk, dunk, dunk lød bag dem. De løb forbi billedkunstlokalet, forbi biblioteket, men lyden fulgte efter dem. Hurtigere nu. Dunk, dunk, dunk. Han kommer nærmere, råbte Lasse. Da de nåede hoveddøren, var den låst. Sneen væltede ned udenfor. Hr. Mortensens skikkelse gled frem i gangen bag dem, og hans stok lød nu som trommeslag i gulvet. Tilbage til jeres pladser, brølede han. Undervisningen er ikke færdig. Ida greb fat i dørhåndtaget desperat. Vi kan ikke komme ud. Så, helt uventet, lød en anden lyd. En klar, skarp klokkekimen. Bim, bam, bim. Det var kirkeklokken fra Alsted Vejle Kirke. Der slog 6. Hr. Mortensen stivnede. Hans øjne blev store og tomme, og langsomt
løsnede hans skikkelse sig som røg, der blev blæst væk. Til sidst var der kun et ekko tilbage. Dunk, dunk, dunk. Og så intet. Pædagogen fandt dem kort efter og skældte dem ud for at løbe rundt alene. De fortalte intet om, hvad de havde set. Hvem ville tro på det? Men næste dag, da børnene kom i skole, opdagede de noget mærkeligt. På tavlen i 4B stod der skrevet med kridt, selvom ingen havde været derinde. Klassen må ikke forlade lokalet, før timen er slut. Ingen ved, hvem der skrev det. Men siden den dag visker børn i Alstedvejle altid en lille bøn, når de går igennem skolens gange efter mørke. For man ved aldrig, hvornår hr. Mortensen begynder sin time igen. Alle i Alstedvejle vidste, at vandværket var et mærkeligt sted. Den gamle bygning lå lidt uden for byen, med høje hegn omkring og rør, der snodede sig som kæmpe slanger. Om dagen var der ikke noget at være bange for. Man kunne høre brummende maskiner og vandfolkene komme og gå. Men om natten var det anderledes. Så sagde man, at et monster kom frem. En fredag aften sad Ida, Mikkel og Lasse hjemme hos deres veninde Sofie. Udenfor hylede vinden, og snifnuglen dalede ned. Min storebror siger, der bor et væsen under vandværket, sagde Sofie. Han har selv hørt det. Hørt hvad? Spurgte Mikkel. At der kommer en lyd om natten, som om nogen skraber på rørene nede under jorden. Han siger, det er et monster, der prøver at komme op. Lasse stivnede. Hvordan ser det ud? Sofie trak på skuldrene. Ingen ved det, men det gamle i byen siger, at det var engang en mand, som faldt ned i vandtanken. Han druknede, men kom aldrig rigtig væk. Nu er han halvt menneske, halvt noget andet. Mikkel smilede skævt, selvom han havde fået gåsehud. Det er bare en skrøne. Skal vi bevise det? Ida rystede på hovedet. Vi kan da ikke gå ud til vandværket nu. Det er jo mørkt. Netop, sagde Mikkel. Hvis monsteret findes, kommer det frem i mørket. De tog huer og jakker på og sneg sig afsted gennem byen. Sneen dæmpede deres fodtrin, men vinden peb mellem husene. Snart kunne de se vandværket forude. Det lignede en stor, firkantet kasse af mursten med rør, der stak op i luften og et højt hegn omkring. Der var helt mørkt. Ingen lys, ingen mennesker. Jeg fortryder, hviskede Lasse. Vi skal gå hjem igen. Vi kigger bare hurtigt, sagde Sofie. Så kan vi sige til de andre, at vi turde. De listede tættere på hegnet. Indenfor kunne de høre den svage brummen fra maskinerne. Så lød det. Skrab, skrab, skrab. Lyden kom nedefra, som om lange negle krassede mod metal. Ida gispede. Det kom fra rørene. De stod musestille, og så lød det igen. Højere nu. Skrab, skrab, skrab. Noget bevæger sig dernede. Pludselig blinkede et lys ind i bygningen, som om nogen havde tændt en lampe, eller som om noget glødede indenfra. Bag et vindue i murstensbygningen kunne se en skygge. Den var høj og krumbøjet, med arme så lange, at de slæbte langs gulvet. Øjnene lyste grønt gennem mørket, og vand dryppede ned fra dens krop, som om den hele tiden var våd. Monsteret løftede hovedet og så lige på dem. Den kigger på os, skreg Sofie. Børnene styrtede tilbage gennem sneen. Deres åndedræt stod som røg i luften. Bag dem lød et metallisk brag, som om en dør blev revet op. Skrab, skrab, skrab! Lyden af lange klør mod asfalt. Den kommer efter os, råbte Mikkel. De løb og løb, indtil de nåede de første huse i byen. Først der stoppede de og kiggede bagud. Der var ingenting, kun sne, der lagde sig som et tæppe over vejen. Næste morgen listede de tilbage til vandværket, mens solen skinnede. Der var stille. Porten var lukket, og alt så normalt ud. Det var sikkert bare maskinerne, sagde Mikkel. Han lød ikke overbevist. Lige da de skulle til at gå, pegede Sofie på jorden. Se! I sneen helt tæt på hegnet var der spor. Ikke fodspor, men mærker af lange, skarpe klør, der havde skrabet sig gennem sneen. Lasse rystede. Så det var rigtigt. Senere samme dag fortalte de det til Olivers storebror. Han nikkede alvorligt. Jeg sagde det jo. Der er noget derude. Monstret på vandværket. Man skal aldrig gå for tæt på, når mørket falder på.
for hvis det ser dig, så vil det følge dine fodspor hele vejen hjem. Ida, Mikkel, Lasse og Sofie så på hinanden. Ingen sagde noget, men den aften, da vinden peb gennem Alstervejle, syntes de alle fire, at de kunne høre noget langt borte. Skrab, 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 som klør, der langsomt nærmede sig. Alstervejle havde en lille gammel kirkegård. Om dagen var det et fredeligt sted. Folk gik ture, fuglene kvidrede, og sollyset skinnede ned på de gamle gravsten. Men om natten var det anderledes, for alle børnene i byen vidste, at der vogtede noget over kirkegården, noget, der ikke ville have besøg efter mørkets frembrud. De kaldte den vagthunden. Mikkel og Ida havde hørt historien mange gange, men den aften sad de sammen med Lasse og Sofie og lyttede til Oliver, som igen var i sit es. Det er ikke en almindelig hund, sagde han med lav stemme. Den er kæmpestor, sort som natten, dens øjne lyser røde. Hvis nogen går ind på kirkegården efter mørke, kommer den. Men du hører aldrig dens poter. Den glider lydløst over jorden. Lasse bed sig i læben. Hvad gør den, hvis den finder dig? Oliver lænede sig tættere på. Så følger den dig hjem og sætter sig foran dit vindue. Og den bliver der, indtil du en dag følger med den tilbage. Det er bare en skrøne, sagde Mikkel, mens hans stemme blev lidt usikker. Bevis det, sagde Sofie. Lad os gå hen til kirkegården og kigge ind over muren. Hvis der ikke er nogen hund, så ved vi det. Ikke i mørke, protesterede Ida. Det er jo hele pointen, svarede Sofie. Så de aftalte at mødes senere, da forældrene troede, de alle sammen sov. Sniflugten dalede stadig, da de 4 børn listede gennem byen og standsede foran kirkegården. Muren var lav, og jernporten stod på klem, som om nogen lige havde været der. Vi skal ikke gå ind, sagde Ida hurtigt. Kun kigge. De listede tættere på og kiggede gennem sprækken i porten. Gravstenene stod skævt, og mørket lå tungt. Alt var stille. Se, ingen hund, sagde Mikkel lettet. Men så blinkede 2 røde lys mellem gravstenene. Først langt væk, så tættere på. De røde lys blev til øjne, og under dem en skikkelse, lav og bred, dækket af sort pels. Den bevægede sig lydløst, men med kraft, som om den kunne vælge træer. Hundens ånde stod som røg i kulden, og den knurrede lavt. Gå væk, hviskede Sofie. Bare gå væk. Men hunden blev stående. Dens øjne glødede stærkere, og langsomt satte den sig ned. Den kiggede direkte på børnene, og så lodrede den med halen. Ikke som en venlig hund, men som en jæger, der har fundet sit bytte. Vi skal væk, råbte Ida og spurtede gennem sneen. De løb alle sammen ned ad hovedgaden, men da de nåede Sofies hus og vendte sig om, så de den stadig. Den sorte hund stod foran kirkegården og stirrede efter dem. Der følger os ikke, sagde Mikkel forpustet. Vi slap væk, men lige da han sagde det, blinkede noget rødt ude ved vejkanten. 2 øjne. Den stod nu længere fremme, som om den havde taget en genvej. Den nat kunne ingen af børnene sove. Mikkel vågnede ved en lyd. Et snøft. Et lavt gøen. Han gik hen til vinduet, og der sad den. Den sorte hund. Dens røde øjne glødede i mørket, og dampen ud af dens mund, som om den smilede. Næste dag fortalte de Oliver. Han nikkede langsomt. Jeg sagde det jo. Vagthunden vælger altid nogen, den vil følge. Og når den har valgt dig, så glemmer den dig aldrig. Siden den nat var børnene meget forsigtige med at gå forbi kirkegården. De sagde til sig selv, at det bare var indbildning, at de kun havde drømt det. Men nogle aftener, når vinden susede i træerne, syntes de at høre en lyd, som poter, der listede bag dem, usynlige, men altid tæt på. Og nogle gange, hvis de kiggede ud af vinduet, lige inden sengetid, syntes de, at 2 røde lys blinkede i mørket. Vagthunden holdte stadig øje.